Nu skal jeg høre godt efter. Jeg er i gang med at regne den der vindretning ud. Det største problem det er, hvis hun driver ind over Kastrup Lufthavn, så er de nødt til at sende F-16 i luften, hvorfor? Og så skyder de hende ned. Hvad? Hun har ikke gjort noget. Så det handler om nu, det er at lave noget damage control. God. Der er ikke nogen, der ved det her ud over os. Frank, ja. Nu kører du hjem. Ja. Få styr på familien. Ja. Så de ikke opdager en skid. Ja. Og så fortsæt festen. Ja. Så fortæller Mia, at hun kommer lige om lidt. Jeg giver dig lige et kald, ja. Når jeg har styr på Mia. Ja. Alright. Jeg har telefonen er oppe i luftballonen. BS, jeg har ikke nogen telefon. Du ringer til mig. Ja. I øvrigt så vil sige, at vi er på en 8'er. Vi kører. En 8'er, vi der. Det er ingenting. Vi har ikke været på en 8'er før. Vi har ikke. Så start Mia nede, så er vi tilbage på en 5'er. Ja. Jeg vil sige en 4'er.